var engang en pige, der hed Rødhætte. Hun boede sammen med sin mor i et lille hus i udkanten af den store, mørke, uigennemtrængelige skov. En dag sagde moren til Rødhætte, barnet: vil du ikke gå ind i skoven til bedstemor og give hende den her kur med mad? Hun er jo syg. På den måde kunne lille Rødhætte ikke sige nej. Så hun gik fra huset, hjemmet, arnen, morens skød, ind i skoven. Mørkt, ukendt område, kommende ægteseng. Og da hun var kommet et godt stykke ind, penetration, mødte hun ulven, manden, dyret. Hvor skal du hen, lille pige, sagde ulven. Bæstet, penis. Jeg skal møde min bedstemor, kvindekønnet, inde i skoven, skjult seksualitet, begær. Hun ligger i sengen og er syg, sagde den uskyldige Rødhætte. Ulven, penis, dyret, bæstet, løb i forvejen til bedstemorens hus. I en mundfuld slugte ulven, penis, bæstet, bedstemoren, kvindekønnet, vulva, og lagde sig i sengen forklædt som bedstemoren, uerkendt transvestisme, penis. Da lille Rødhætte, kvindekøn modtager, kom til hytten, spurgte hun sin bedstemor: hvorfor har du så store øjne, bedste? Voyeurisme, belur, klagende. Det er så jeg bedre kan se dig, sagde ulven, penis. Men hvorfor har du så store ører, spurgte Rødhætte, offeret vulva-substitut. Det er for jeg bedre kan høre dig, sagde ulven, penis. Men hvorfor har du så stor en mund, spurgte Rødhætte så. Oral sex, penis, misundelse, vulva, penis, penis. Det er så jeg bedre kan æde dig, sagde ulven. Samleje, penetration. Og så åd ulven Rødhætte og bedstemoren. Og så kom prinsen, altså penis, og dræbte ulven, kastration, og reddede den begge to. Og Rødhætte, altså vulva, opnåede almuens store drøm om den sociale opstigning og giftede sig med prinsen, altså penis. Og de levede lykkeligt til deres dages ende. Samleje, klimaks, orgasme, penis, vulva. Rødhætte, vulva, og prinsen, penis. Ja, det hed han altså. Penis.